Jeg vil gerne give dig en bevægkvalitet i en helt klassisk øvelse, mavebøjning. Men når du har lavet den her, så hedder det ikke en mavebøjning mere, så vil jeg kalde det noget andet, rulle ind i gulv, og det vil gøre, at du får mere sammenhæng i din krop, og din bevægelse kommer til at være mere i en helhed. Men lad os lige starte der, hvor de fleste starter deres mavebøjning, når de kommer ind i et træningscenter og ikke tænker på bevægelsen. Fat i ørerne, skyder hovedet opad, og så kommer der gang i maven. Helt sikkert, der bliver trænet muskler her og her. Ulempen. 3 måneder efter, at du kommer ind i træningssalen, så har du trænet dig ind i den her position. Og det ligner jo ret meget det, vi forvejen sidder ved en computer. Så døm du. Så tager vi den næste, hvor det er en klassisk instruktion, du får fra en personlig træner, en fysioterapeut, eller hvem det er nu, der instruerer salen. Fødderne er stadigvæk i gulvet. Så får du bare spænding i maven. Den fungerer sådan set meget godt til, hvis man bare skal træne sine mavemuskler. Men det kommer til at arbejde lokalt. Så i stedet for, så laver vi nu den tredje udgave, og det er den, der hedder rulle ind i gulvet. Og her tænker vi, at kroppen den er bygget med en bølge lige i den her position. Først kommer knæene op, så kommer den ned, så kommer begge baller, de ruller op, så kommer svaret i lænden, så kommer brystryggen, så kommer nakken, og så kommer baghovedet. Og hvis vi griber fat her i bækkenet, så ruller jeg bækkenet ned, så leden lige rammer gulvet en af gangen. Så kan jeg her, ruller ned, og så vil bevægelsen forplante sig videre op i nakken, så næsen til sidst ligger og peger direkte mellem mine knæ. Prøv igen. Hvis du ikke har spænding i overkroppen, så kan du jo sagtens bare presse ind i gulvet. Men så får du ikke forplantet bevægelse. Så hold en lille smule fasthed i overkroppen. Hvis det her noget skulle være det, der svarer til en skomavebøjning, men så vil det være rulle den ene side af lænden i gulvet. Så vil det sige, så vil jeg for eksempel rulle den her ned. Jeg vil rulle den anden lidt hurtigere ned. Og her kan I se, at armene kommer lidt ned, så hvis man har brug for at få fat i en bevægelsesmål, altså at man skal nå et eller andet, så kan man kalde det her. Hvis det var lige, og så bare komme op. Toppe knæ. Det der sker, når du har lavet den her, og nu snakker jeg, den her øvelse laver du 50 gentagelser af, så vil du opleve, at det højst sandsynligt er heroppe i nakken, at du bliver træt først. Det bliver ikke her, det bliver ikke her, det bliver ikke her, deroppe. Så. Og du må godt komme ned og hvile, så du lige får blod til cirkulation i vejen, men du kører bare de 50 gentagelser i dit tempo. Når vi kigger på den her øvelse, så kommer der en bevægelse heroppe i det øvre nakkeled. Og det betyder også, at hvis du sidder ved computer, og det er der en del, der gør, og skærm, altså har man en tendens til at skyde hovedet fremad for at lave en balancereaktion. Men nu får du trænet den her bevægelse, det vil sige, at du bliver bedre til at kunne udholde og finde en anden position, når du sidder foran skærmen. Og jeg ved, at mange, der sidder ved skærm i dagdagen, og kommer ud i sundhedsordninger, så ja, super fed øvelse, hvis man vil have trænet nakken, samtidig få en helhedsbevægelse i det, der egentlig tænkes som mavebøjning. Men lad os bare kalde rulle ind i gulvet. Håber du kan bruge den her lille bevægkvalitet i din træning. Vi ses.